Torsketur. Nu må vi se. Ja, jeg har også fået en. Det er den vikler, du solgte mig sidst. Ja, ja. Det har jeg også fanget mig på et stykke tid, faktisk. De er gode, fordi de er små. Hvad? De er små, og det er godt. Ja, de vil have det små. Ja. Så er den der. Ja. Ja. Ja, det føles også godt. Tak. Åh, det må være PR, det her. Yes, man. Det var sgu, det tror jeg er den største torsk, jeg har fanget, det der. Ja, den trækker mig hjem til. Ej, hold da kæft, man. På vikleren? Jamen, det er en fed, fed pirk. Det jeg godt kan lide ved den, det er sådan, den ser sådan... Den ser rimelig dum ud. Ja, Det ligner ikke sådan, du ved, de andre, det ligner sådan en lure, ikke? Den er design. Den her, det er sådan et værktøj. Et fiskefangerværktøj. Hold da kæft, mand. Der var jeg ude for, at torsken brød af to gange, og så nåede den at blive tredje gange. Er det rigtigt? Det er sjovt, efter de har mærket krogen, ikke? Ja, det forstår man, men de mærker ikke noget, tror jeg. Nej. Den er pæn.
taxa her. Skete der noget? Hold da kæft. Ej, sådan. Tusind tak. Velbekomme. Tak skal du have. Jeg løfter den lige ud her. Hold da kæft. Wow. Den er stor, mand. Må jeg låne din køle? Tusind tak. Hvad siger du? God fest det her. Jeg havde en på lige før, og den hoppede af. Det var lige da, du ringede ned. Altså man kan mærke nogle gange halen rammer ind i linen og sådan noget. Man bliver halen. Ja. Det er nogle små spræl, man kan få at ramme den ind i kroppen. Hvad siger du? Godt, ja, men jeg har skiftet til en jig nu. Ja, okay. Men ja, vikleren den er god. Hvad farver den? Den er bare sådan naturlig med en rød hale. Ja.
Men vikleren, den kan man sgu ikke slå. Legendarisk. Når først de rigtig vil blive, så er det altså bare vildt. Jeg tror godt, jeg kan hive noget. Tak, Anders. Yes. Og så har jeg været længe siden nu. Det er vanligt for dig.